Du kan da godt. Helle for at tage tingene i kisten. Nej, du må gerne. Skal vi starte med at tage træet eller jord? Altså, bladene først. Skal du saplings? Okidoki. Okay, man. Jeg fik en. Ja. Fik du den? Ej, det gæsten falder ud over kendt. Nej! Jeg har 3. Vis den frem. Nej, jeg har 3. Altså, der er et kæmpe træ her. Jeg tager den. Lad mig se den. Lad mig se saplingsene. Du må hellere... Ej, vi lægger dem ned i kisten, det så det er safe. Hold lige at kysse dem. Jamen, det skal også blive safe. Du må kysse dem dernede, Mark. Safety. Kan du smadre det, og så smadrer jeg jorden? Vi skal gemme noget jord. Vi skal plante det. Vi skal jo ikke først lige bygge den der generator ting, folk alle de snakker om. Nej, vi skal først lige have... Og uanset hvad, må du ikke smadre det, sådan der ikke kan komme græs dernede. Jeg ved ikke om det er vigtigt, men... Det sagde min bror ikke engang til mig. Hvad er sgu lidt til for det der? Hvad mener du? Er du lige skal udlægge det der? Det er ikke ordentligt ny ø det her. Hvor fanden har de bygget den? I have no idea. Such bastards. Fuck, det er uhyggeligt, du bare sådan bygger rundt om mig. Hvorfor? Fordi jeg er skræmt. Jeg er bange for højder. Højder? Det er fucking højt. Prøv at se, du er 2 bloks nede. Jeg ved ikke om jeg kan klare det. Jeg er da ligeglad. Det er jeg ikke, jeg er faktisk rigtig bange. Jeg har melon. Jeg er så god til det her. Not. Teamwork. Not. Hold nu op. Mark, du need to help me. Du skal hjælpe mig. Jeg er coming to help you. I don't trust this block. Why you don't trust it? Because it's out of the thingy. Memory, ej. Lol, der er græs hernede, så vi kan egentlig bare smadre det her. For der er græs hernede. Smadrer det, som om du har aldrig smadret noget før. Der tabte jeg det. Det har jeg heller ikke. Jeg har bare tabt fucking mange. Det var godt. Hvad fanden har du egentlig dernede? Jeg skal have det der sand. Sand er faktisk meget farligt. For det er øjnene. Nej, det er salt. Salt er det farligste i hele verden at få i øjnene. Ja, det er hundetis. Hjælp. Slå mig lige af, Mark. Så hvis I har en hund, den går ud i tisser, så sørg for at få det i en pose. Og drus det ud over din mad næste gang. Lige meget hvilken slags... Lad os da komme i gang med at bygge. Ud af jord. Jord. Dirt. It's so dirty. Skal vi sige, hver gang vi dør, skal vi starte forfra? Ej, vi skal slet ikke dø, vel? Nu gør du mig nervøs. Okay, jeg er egentlig bange nu. Er du bange? Nej, lad være at sige sådan noget der. Jeg tror, du skal skubbe mig. Er du bange? Lad være. Er du bange? Jeg vil aldrig gøre dig noget, Mark. Jeg elsker dig. Men ikke når du slår mig. Jeg har aldrig slået dig. Nogensinde. Hvad snakker du om? Nu skal jeg så fortælle dig det igen, din fucking døvunge. Jeg har ikke sagt noget til dig, eller nogensinde slået dig i hele... Fuck! Jeg gravede lige om på den. Ui! Stop! Next block. Kan vi ikke bare bygge på det her lav? Lav din kondenser. Hej, jeg er noob til Skyblock. Så skal jeg hjælpe dig med den. Du har bare bygget den rigtigt. Vi er nødt til at redde alt jord, sådan det går ud. Vi sætter lige noget foran, så det ikke svømmer eller sådan noget. Ja, det må ikke svømme, men det. Det må ikke svømme væk. Så fanger vi aldrig igen. Vand, det er noget af det hurtigste i hele verden. Ja. Lige efter mig. Ja, vand kommer altid nummer 2 efter dig.
Kan du ikke snart sætte det lave, så man kan få kops? Vent, så lige lave det lidt længere ud her. Vent lige, Mark. Vent lige, vores items, de... Ej, jeg kunne selvfølgelig bare tage alle itemsene. Ja, i stedet for at totalt sprede mig over det hele. Med din hånd der. Hey, jeg smadrer ligesom ikke kister med hænder, jeg smadrer det sgu da med mit. Død. What the fuck you doing, man? I'm doing the same as you do, bitch. No, you're not, man. Vi skal ned på nederste lag. I am building, you are Vi skal smashing. ned på nederste lag. I am already. Lol. I need some dirt right here. Where? Right in front of me. Ah, that's better. Og det er Peter. That's better. Det var spektakulært. Okay. What the fuck? Jeg så lige den der blok, du holdt. Jeg må kysse den. Er du shoot den bare? Det er sådan, jeg kysser. Hold. Mark, kan du ikke lave den der condenser? Right. Like this, maybe? Fuck den. Det er langt væk, det der vand. It's very cute. Mark! Jeg greb dem. Fuck. Kan du ikke lige sætte noget? Fuck, jeg er bange nu. Jeg kan ikke lige sætte noget der. Den der. Og vi skal lave nogle pickaxe af det her træ. Det er jo. Har du egentlig ur på? 0. Hvad? Nej, jeg kan huske, hvornår vi startede. Hvornår er det? Omkring... Nå, omkring... Ja, du ved, hvad jeg mener. Ej, der er net, men nu er man helt bange, ikke? Hvor? Hvad? Ej, Lad os dræbe ham. ej, Mark. Mark, bare få dig noget cobblestone. I'm getting the cobblestone now. Nej, det er brændt. Hvorfor? Det faldt ind i lavaen. Jeg har et problem. Ja. Jeg sætter et træ her. Det er et meget stort problem, at du bare lige ved det. Kan du snakke med mig om sådan noget først? Og et træ her. Og et træ lige her. Den der saving, den skal simpelthen slikke min butt. Din bot. Slik mig buttocks. Buttocks! Buttocks. Ej, Mark, kom nu i gang. Jeg er i gang. Okay, jeg laver lige en stenpik. Du er så god til det, Skyblock. Du skal simpelthen bare lave det. Og du er bare sådan en newbie, der ikke kan finde ud af ting. Butter. Ej, det Ja. Okay. Okay. Are you ready? Not yet. Okay. Selv! Der er skilt! Er der et skilt? Skrevet af K-A-S-B. Jeg gider ikke læse, når du står midt, sådan at du kan bare lige starte sådan fra midten. Du er nødt til at sætte helt forfra. Skrevet af... Mark, kom nu! Ja! Skaff mig noget cobblestone. Jamen, jeg er altså afhængig af at læse ting. Skrevet af... K-A-S-P-E... What? Hvor er skiltet? Det har jeg. Jeg kysser det. Mark, har du noget imod at give mig noget træ? 3. Mark, giv mig noget træ. Hvor meget? Så meget træ. som du har. Okay. Jeg elsker bare at give folk ting. Faktisk meget træ. Ja, det ved du. Du er i gang med at farme derovre, hva'? Det kan jeg ligesom se. Ej, det er jo folk ikke kunne se det, hva'? Hvordan farmer man vandmelon? Hvordan får jeg seeds ud af det?
Så giv mig det. Gør det. Nå ja, du putter det bare ved sorry. Nej, du gør ej. Du putter det ind i en crafting bench, ikke? Ligesom. Hvad fanden det var musik, der kom nu? Nothing at all. Ej, okay, 6 i dag. Kom nu. Kom nu! Kom. Lad nu være! Lad nu være! Luk godt. Fuck, det er dybt, eller vand. Pas nu på at drukke nu. Ja, ikke op. Kast pisset til mig! Og så vil du redde mig, eller jeg skal dø. Nej. Altså, det er som vandmelonen, der står og taler om, at livet skulle respektere det. Ja, okay, jeg er nødt til at respektere vandmelonen. Mark, prøv lige. Og vi skal fandme også have nogle pumpkin seeds her, altså. Ved du hvad, nu synes jeg faktisk lige, at vi skal sådan til at sammen, ikke? Og sådan at bygge ordentligt og sådan noget, ikke? Og du ved, hvad jeg mener. Ikke sådan totalt meget, men lidt. Hør efter, hvad manden siger. Nej! I said it to you, bitch. I was gonna say it to you. Sæt et stykke kobbels. Sæt et stykke ikke der, nedenunder. Jo, vi skal et felt længere ned. Vi skal ned! Whee! Hvor? Kan jeg ikke få sat så. Hvad er der? Hvad laver du? Jeg bygger vores ting der ud af sten. A cobblestone! Hold nu bare din kæft. Hvad sagde du til mig? Ej, ikke noget. Du sagde noget til mig. Nej, det sagde du bare ikke til mig. Ej, giv mig lige, vi skal lave et projekt. Det er altid kedeligt episode 1, når man ikke har noget at lave. Evigt. Nå, hvad med at vi laver en underetage? Med at lige gøre sådan her. Bam. Wow! Fuck, det har jeg aldrig set før! For helvede, det går ondt! Du har bare ind i... hvad er det? Hvad ved du, mand? Jeg har ikke smadret dig, mand. Snart! Snart! Slås, mand. Slås. Jeg griner, du er det alvorligt, det her, det er bandekrig! Hvad fanden da? Jeg vil kalde dig Karsten. Giv mig kram, Karsten. Og så slår han mig, fanden! Fucking svin, mand. Fuck dig, Karsten. Lige meget. Fuck dig, Karsten. Jeg gider aldrig vente dig. Du kan bare stykke der. Mark, skal vi stoppe? Vi har lavet sådan... Nej! Jeg diskuterer lige her med Karsten. Vil du? Hva? Det med at lukke den kiste op i min hoved hele tiden. Gør det igen. Dejligt. Karsten, vil du prøve? Det må du bare ikke. I episode 2, der har vi udtænkt os, hvad fanden vi skal lave. Hende der er det bare. Du siger, vi har udtænkt os. Hvad fanden skal vi lave? Hold nu kæft! Giv mig nu en big Hold kæft, Karsten! Jeg smadrer Karsten. Den er du med. Karsten! Nej, du var ond. Du får dem tilbage, når du har lært at opføre dig ordentligt. Jeg er den nye Karsten. Hvor er din pik? Hvor er min pickaxe? Kom ind. Den ligger over i den der sapling. Hvad? Den ligger over i den busk der. Inde i busken. Nå, den her. Det var sgu et mærkeligt sted at lægge den sådan inde i busk. Så du forstår, hvad jeg mener. Ej, nu stopper du simpelthen. Det er børne-tv. Jeg tror ikke, vi har forstået hinanden rigtigt. Du får penge for at være med i de her videoer. Det gør du ikke. Jo. Mark. Du får penge for det her. Så penge for... Altså, jeg får penge af dig, du får penge af mig. Nå, på den måde, ja, så har vi forstået hinanden. Det er sådan, vi gør. Jeg får en 50 af dig, du får en 50 af mig. Så har vi forstået hinanden rigtigt. Jeg tror bare, du ville have penge for at underholde børn, ikke? Fuck. Skal du ikke børn? Hvor er Karsten? Karsten! Karsten! Ring det. Karsten! Karsten! Du er tilbage, Karsten! For helvede, han slår! Du fucking så, Karsten. Så, Karsten. Skal jeg ikke slappe dig, hva'? Nå, så går jeg frem igen. Nej, kom med! Ja, for helvede da! Kasper, Karsten er en rigtig bitch. Bitch. Du er en rigtig bitch i dag, Karsten. Han er en rigtig bitch i dag, hørte du det? Jeg bitch slapper ham.